Hvad min største præstation er som formand for Kosmopolen? Jamen altså, hvor skal jeg næsten starte? Altså det hele startede jo i 1997, da jeg blev født på Sankt Josefs Hospital i Esbjerg. Allerede dengang fik jeg at vide af mine forældre, at hvis ikke jeg blev formand for festudvalget på Esbjerg Gymnasium, så var jeg en kæmpe fiasko. Så det er sådan set det, jeg har strævet efter, siden jeg var en helt lille knægt, kan man sige, ikke også? Det er, altså man kan sammenligne det at være formand for et festudvalg med det at være præsident for USA. Det er et spil om magt, det er det. Tror I, jeres mor arbejder her, eller hvad? Jamen altså, her ser vi jo mit kontor, faktisk, som jeg har fået tildelt af skolen, så jeg kan sidde og lave alle de ting, som jeg nu render og laver. Som I kan se her, står der faktisk endnu flere priser. Det skyldes simpelthen, at der ikke var plads til flere priser nede i pokalskabet, så var jeg nødt til at stille dem på mit skrivebord. Den pris, I ser lige her, det er faktisk fra dengang, jeg var med i Paradise Hotel, hvor jeg endte med at stille mig bag ved Christina, og vi endte med at vinde hele lortet. Så det var faktisk super fint, synes jeg. Kom ind! Hej Erling, velkommen til. Tak for det. Det har været meget aktivt festudvalg med mange påhits. Rodildoen var jo et eksempel. Så har man haft fat i hele 3 forskellige rapkunstnere til den samme fest. Og en efter en fået det aflyst. Nu forventer jeg jo det helt store brag med Niklas. Lad mig gøre det klart, der er ingen ikke der. Lad mig gøre det klart, der er ingen ikke der. Lad mig gøre det klart, der er ingen ikke der. Lad mig gøre det klart, der er ingen ikke der. Lad mig tage dig med. Jamen altså, Kosmopol, det er jo ikke kun dansk foretagende. Altså vi har afdelinger i mange afgrene verden, kan man sige. Vi har været på Sri Lanka. Kom du Carnival på Iggy. Vi ses. Vi har været i Argentina. Hey, I'm Candela. I'm from Argentina, and we love Cosmopol here. Have fun, last party. Business. Vi har været i Australien. Hey guys, I'm Campbell from Australia, and I just want to say that we love Cosmopol here in my country. We envy all your crazy parties. So go to the 4 Hours Fest, meet up and have a great party, guys. Bye, sis. Altså det er faktisk hele verden rundt, vi har været, og altså man kan sige, alle veje fører til Rom, og altså det er jo også der, vi håber på, at vores hovedkvarter, det skal ligge en dag. Der er altså bare nogle helt andre skatteforhold i Italien, som vi godt kunne tænke os at gøre brug af i Kosmopol, kan man sige, ikke? Jamen altså, på et eller andet tidspunkt, så må man jo også bare indse, at den ære, den er ved at være slut, så at sige, og dirigentstokken, den skal gives videre til unger og ben. Altså, jeg kan godt mærke, at det begyndte at knirke og knage lidt i mine gamle lår. Og det må man jo så tage konsekvensen af, og så simpelthen træde af. Og det vil sige, at efter sommerferien, der får vi en ny formand, Omar. Ja, det er så Hamse. Ikke? Ja, tak. Jamen, nu er Frederik Øje og Niklas Jørgensens ære forbi, og det betyder, at jeg kommer på banen. I har set i 2008, at Barack Obama blev præsident i USA, og Yusuf al-Assad har fået Nobels fredspris i Palæstina. Så det er på tide, at Kosmopolet får en udlænding som formand. Og det er mig. Luna? Ja. Vi skal lige være klar med en ting. Hvis mine forældre ringer og spørger eller et eller andet, ikke, så er det elevrådsformand, jeg er bedre, ikke festivalsformand. Så man går ikke i et arabisk hjem. Tak. Jamen altså, vi håber jo, at rigtig mange de vil støtte op om forårsfesten her den 1. april. Møde op til deres pæne tøj på, komme og købe nogle bajer, komme og danse lidt til Amoks toner. Det bliver rigtig godt. Det bliver bare hammer fedt. Og der er ingen, der kan der. Lad være med at lytte til jeres veninder, hvis de siger, at I ikke skal tage med. Du har gået din vej. Danmark er I klar. Der er ingen, der kan der. Danmark er I klar. Lad mig gøre det klart, der er ingen ikke der. Lad mig gøre det klart, der er ingen ikke der. Lad mig tage dig med.